Så nu ringer det hele her. Det der er mit fly og fløj en halv time, og min baguette har fået 20 minutter til at have det ud. Hurtigt brænder min, lige meget hvad det fly, lad det bare flyve. Vi skal have et par grede baguetten her, så den ikke bliver som tvibak. Yes, men jeg bruger ikke smør mere, så det er sådan, hvad skal man putte på? Skulle jeg selvfølgelig have noget god lavpostej, så man glemt, at vi skal have noget lavpostej op, og lad os lige putte det her og action cam ind i holderen her. Nej, jeg render rundt med det her. Yes, jeg har lige lavet en video, hvor jeg snakker om, hvad en feeder er for noget. Så en feeder, det er sådan en, der bringer en person kæmpe mængde mad, så man bliver tyk, mere tyk. Det kan jo være mange forskellige måder, jo. Det kan også være en mor, som har et barn, som er sygeafhængig af mad og chips og slik og cola og sådan noget. Og barnet bare går fuldkommen amok og skriger og råber, hvis ikke får det skide pose chips og slik eller cola. Hyler og skriger flere dage i træk. Og så moren simpelthen opgiver, så man bare propper det der chips ind i kæften på den unge der. Simpelthen bare for at bruge, for moren simpelthen opgivet det også. Nogle møder er jo, har ikke så meget psykisk overskud. Mange møder er lavt uddannet. Også har selv problemer. De har selv måske nogle problemer. Har dårlige på kontanthjælp og sådan noget. Så de har sådan et tosset, de har sådan en tosset dreng, der er tyk dreng, der bare vil æde kæmpe poser chips hver dag og slik og kager og chips. En lille tyk dreng, der bare skaber sig helt åndssvagt, så han ikke får hans slik og sådan noget. Det er jo ligesom at have en narkoman og sådan noget, og så bare æder og kæmpe portioner af mad og sådan noget. Jamen så har moren simpelthen opgivet, fordi hun har sådan en dreng, der er sygelig afhængig af mad, jo. Så, men det kan også godt være en overvægtig mand som mig, en overvægtig mig, en mand, som har en kone, som bare står og laver og bunker mad der. Jeg har ikke andet at stå. Hun har måske så helt op, hun er vant til at være sådan en person, der føder. Hun måske har haft nogle børn. Nej, så sådan et ægte par, hvor kone har haft nogle børn engang og vant til at proppe mad i hovedet på de der børn. Og være sådan en omsorg, sådan en, der sørger for mad i huset og propper mad i hovedet på hele husstanden, så bare laver bjerge mad der. Og så bliver faren, han bliver mere og mere fed. Og så æder og æder og æder der, fordi han der tossede kone der bare laver bjerge mad der. Og så børnene, de er flyttet hjemmefra. Børnene er flyttet hjemmefra, og så sidder hun bare, så hun kun en instruktør, ikke proppe mad i hovedet på de børn mere. Så har hun kun manden der proppe mad i hovedet på. Og jeg tager nu noget ekstra, spis nu noget, jeg tager lige en natmad, og så skal vi have lidt ekstra kartofler og sov. Jamen, tag nu lige et par stykker kød mere. Ej, så siger mig, jeg ved da, det går, jeg er overvægtig, jeg er 150-40 kilo eller sådan noget. Det går altså ikke at spise så meget, ja, tag nu noget mere mad, og spis nu, og æde, og vi skal også lige have lidt kage til kaffen. Vi skal også have lidt konfekter, og nu skal vi hygge og have smørbrød, og godt med mayonnaise. Men ved du hvad, vi kan altså ikke bruge den leverpostej. Fordi den er altså frossen, så jeg ved ikke, hvad vi skal putte på de mad der. Og vi har de der oster og hamburger. Så jeg skal så også lige huske at tage noget mad op fra fryseren. Eller pålæg, det gør jeg så ikke. Yes. Nej, altså grunden til, at man er overvægtig, det er jo, at man spiser nok for meget mad. Det er ikke, fordi jeg har et eller andet sjældent sygdom. Jeg lider ikke af et eller andet sjældent sygdom, som I andre ikke har. Sådan, at jeg bare spiser meget små mængder mad, og så kan jeg ikke tåle det, så bliver på den måde, så bliver jeg bare mega overvægtig, selvom jeg spiser samme mængde mad som jer. Det gør jeg nok ikke. Jeg spiser nok ikke det samme mængde mad. Jeg spiser altså nok 2-3 gange. Dobbelt så meget mad måske. Du kan se mine portioner. Mine portioner er nærmest til 2 portioner. Jeg kan godt se det. Men der er nogle overvægtige mennesker, der tror, at de lider af et eller andet sjældent sygdom. Fedmesygdomme, der gør, at de ikke kan tåle mad nærmest, at de bare kigger på maden, så tager de på det. Ja. Men der er jo noget mad, man spiser over et måned. Det er jo ikke sådan, hvad man spiser hver dag. Der er jo sådan en mængde mad, man spiser.
Jamen ved du hvad, nu begynder at blive, vil du så kan putte halv ost på og halv? Halv hamburger, så vi lader som om, at det er sådan noget, hvad hedder sådan noget, ost og skænke, vi laver. Jeg har faktisk skænke i dag, men nu er det bare sådan noget ost og hamburger. Så den her færdig her. Nu skal vi simpelthen lige finde pakke pålæg med fryseren, det kunne godt, fordi jeg har 40 pakker. Nej, jeg påstår ikke, at min mor hun er sådan en feeder, men det kan udvikle sig sådan derhen af, at hun kommer bare med bjerge og mad, som jeg kan nå at spise. Og min fryser er jo fuld, jo. Jeg har jo nærmest 50 pakker pålæg med fryser, så jeg har prøvet at forklare, men jeg har ikke mere plads i min fryser. Og må du være med at komme mere pålæg, fordi jeg har pålæg til halvt år eller sådan noget. Så jeg ved ikke, hvad skal vi have her? Vi skal også spise, der er muligt gode pølser. Skal vi tage sådan en sønderjysk spejpølse? Eller hamburgerryg, der har vi så 10 hamburgerryg. Kald kuenbryst, skal vi gøre det? Må tage sådan lidt op ad gangen her. Nej, jeg har så nærmest 30-40 pakker pålæg her. Så jeg prøver sikkert at komme med pålæg næste 4 måneder. Så, men det er jo fint nok, min mor gør det af en god tanke og god vilje og sådan noget. Men hun ved jo ikke, hvad jeg mangler af mad og sådan noget. Det gør jeg ikke, men når du siger, at jeg har 50 pakker pålæg, så skal jeg ikke komme med pålæg, når du siger, fordi for først er det jo ikke gratis mad, det er mad, jeg selv betaler for. Så jeg kan have 100 pakker pålæg, ja. Så, men det er jo, altså min mor er snart 80 år gammel. Jeg synes, hvis hun kan hygge sig med at gå og handle lidt mad til mig, så på hendes gamle dage. Ligesom da hun var ung mor, der har hun jo også gået og handlet mad til os hver dag, jo. Min mor bor jo alene. Min mor har ikke nogen mand, jo. Så hun bor bare alene der og handler kun mad til sig selv, jo. Nu kommer jeg også selvfølgelig og besøger mine søstre og voksne og deres børn, og jeg også går ikke og henter mad til dem. Det kan godt være, at hun har et brød med eller sådan noget. Hun har nok en pose slik med til sine børnebørn og en brød og sådan noget. En kage og sådan noget. Men hun kommer jo ikke så meget. Hun kommer ikke med pose med mælk og pålæg og smør og sådan noget. Som hun gør der, så. Så det kan også være, at hun hygger sig med at hente lidt mad. Det ved jeg ikke. Jeg må lige spise det der, så må lade den flyve der lige for nu. Det er så min frokost her. Nej, så typisk. Grunden til, at man bliver overvægtig, er jo, at man spiser for meget mad over en for mange lange årrække. Man spiser for meget mad i forhold til den energi, man bruger. Så det eneste kroppen kan gøre, det er jo at oplade sin fedt, jo. Men der er selvfølgelig nok, der er nogle mennesker, der bliver lidt overvægtig, de har et mindre stofskift og sådan noget. Ja, de har måske mindre stofskift og tendens til at tage på, og så dyrker de heller ikke så meget motion og sådan noget. Og så er der sådan nogle små, tynde mænd, som bare æder nærmest kilo kartofler med sovs hver dag og drikker 10 øl og sådan noget, de er helt slanke der. De drikker 100 øl om måneden og spiser bjerge mad og sådan noget, og bare, de sidder bare og glor fjernsyn, men de tager ikke på. Men det er fordi, de er naturligt. Jeg har altid været sådan små, tynde nogen. Men det kan godt være, at de spiser en stor portion varm mad og sådan noget, men så spiser de måske alt muligt andet, de ikke spiser. De spiser overhovedet ikke slik, jo. Slik og chips og cola og sådan noget måske. Der er mange mænd, de spiser ikke slik. De drikker jo heller ikke mælk, så drikker de slet ikke noget mælk, og ikke noget slik, og ikke noget chips.
Og vi spiser ikke så meget fast food, spiser ikke så meget pizza og burger og sådan noget. Men det er altså bare et halvt med distorpøls der og kæmpe portion kartofler og en halv liter sauce og sådan noget. Men hvis andre gør det, som også gør alt det andet, som både spiser chips og slik og fast food, og de vil så tage på, jo. Nå, men så sidder de måske også og drikker øl 10 timer. De sidder og drikker øl 10 timer og træk, uden at få noget mad at spise. Ja, så du sidder og drikker øl fra klokken 2-3 eftermiddag indtil klokken midnat, uden at få noget mad. Det er derfor mange alkoholikere, de er fine og slanke. Det er simpelthen fordi, de får ikke noget mad. De sidder bare og drikker øl halvdelen af dagen, ja. Så hvis man sidder på et værtshus 12 timer hver dag og ryger smøger og drikker øl, så får man ikke så meget mad, jo. Og så lige hjem og smide, når det kommer fuld hjem der, når værtshuset lukker, så lige hjem og smide en frostpizza i ovnen der. Så om morgenen, når de vågner der, så lige spise et stykke toastbrød, et par toastbrød og sådan noget. Næsten nu vil jeg spise det her.